Har du drukket? Jamen Harry, du ser forfærdelig ud. Ron, kig på ham. Du skal bare ignorere ham, Harry. Han har spist et eller andet, han tilsyneladende ikke kunne tåle. Men hvor har du været? Jeg ved. Det er en meget lang historie. Nu skal I bare høre. Nej, hvor er det dog bare varmt. Det er ikke til at holde ud. Oh my god. Dudley, Harry. Ja. Det her, det er 4. gang. Du bringer min søn hjem, efter jeg var ude og drikke af i hegnet. Det er afskyeligt. Og sådan ender min historie faktisk. Tror I ikke på mig? Du fylder os med lort, Harry. Nej. Det er sgu ren magi. Jeg er ved at blive rigtig godt træt af jer to. I bakker mig aldrig op omkring mine drømme. Og jeg er der bare... shit! Det er afskyeligt! Harry, du bliver nødt til at snakke med os. Vi kan jo se, der er et eller andet ravrustende galt op i hovedet på dig. Du er bare ikke normal. Jeg har fået nok. Jeg har fandme fået nok af det her møgbelortede venskab. I svigter mig. Jeg prøver at løse problemerne. I står bare og klor og piller jer selv i navlen. Fuck, jeg hader jer. Jamen for helvede. Harry, jeg er fandme påvirket lige Harry, nu. bliv ved med at snakke. Jeg er der næsten. Jeg er der. Hagrid? Hej.